Hej alle sammen, og velkommen til. I dag der vil jeg fortælle lidt om, hvad forskel på den salutogenetiske tilgang er og den patogenetiske tilgang. Hvis vi starter med salutogenesen, jamen så har vi fokus på, hvad der egentlig fremmer sundheden og trivselen. Derudover så har vi fokus på de ressourcer og de muligheder, der er hos borgeren og patienten. Og derover så tænker vi helhedsorienteret, det vil sige, at vi både tænker det fysiske, det psykiske og det sociale ind her. Og det kan betyde for os som SAG'ere, at vi kan støtte borgerne i at finde de løsninger, som de kan overskue. Og så kan vi ligesom sørge for at koordinere med fokus på hele livssituationen og ikke kun diagnosen. Hvis vi så kigger på den patogenetiske tilgang, jamen så ser vi på, hvad der gør folk syge. Her har vi fokus på sygdommen og sygdomsbehandling. Derudover så arbejder man med at fjerne eller reducere risicien. Og det vil i praksis for os som SAG'er sige, at vi skal styre på de administrative processer omkring undersøgelser, behandling og forløb, og vi skal sikre korrekt registrering og koordinering i forhold til sygdomsbehandlingen.